Skal du over til Thea? Jeg spørger dig, om jeg er med til en fest. Jeg er helt op til dig selv, Sara. Jeg synes bare ikke, det er nogen god idé. Det bliver ikke sent. Jeg lovede altså til, at jeg følger dig helt hjem. Jeg er bange for, du er på vej væk fra Jehova. Jeg ved, du har en fyr. Det passer ikke. Det her kan du ikke klare selv. Vi må ringe til de ældste. Kyssede han dig? Berørte han dine bryster? Det er udstødelsesgrund. Kun ved at stole på Jehova kan du undgå de prøvelser, Satan udsætter dig for. Du kan ikke bare lade dem kværne dig, og så makke ret. Og så er det farvel til mig. De manipulerer dig i helvede til. De har sandheden på deres side. Du kan ikke vide det, når du ikke tror på noget. Jeg tror på os. Du balancerer på en hårfin grænse. Du bliver nødt til at vælge Theis fra. Jeg lægger op med at sige Theis. Så tager du mere ham end os. Jeg må sige, vi er meget bekymrede for, hvad det gør ved Theis, at du er med en sigt. Hvorfor kalder du det en sekt? Skal jeg så dø? Skal det der barn dø? Hvis ikke hun erkender Jehova som den eneste sande Gud, så ja. Jeg er vild med jer. Du skal angre og komme tilbage. Er I udspillet? Jeg vil godt bede dig om at hente hende. Det er for hendes eget bedste. Jeg kan ikke se dig mere. Gud ser alt. Så vil jeg også se, at du vælger at tro på mig, fordi du holder af mig.